Hej derude, og velkommen til den her lille video, hvor jeg vil vise dig noget af det endegrej, som jeg bruger, når jeg fisker havre. Og der findes rigtig meget forskellige endegrej, men det her det er simpelthen lige noget af det, som jeg har valgt at vil bruge. Og når jeg fisker kysten, så fisker jeg med min spinnestang, en Savage Gear Road Runner hedder den. Hvad er der at sige om den? Road Runner XLN T2 for at være helt præcis. Med kastevægt til 3-16 gram. Jeg kan godt lide det her UL, så det er sådan semi-UL. Det er ikke rigtig UL, men det er trods alt lidt UL, og det skal det være. Så fisker jeg med hjul, som er et Tika Stunner 1500. Et UL-hjul, som jeg lige pt. Nu tester, men som jeg helt sikkert kommer til at vil bruge på kysten, fordi det her setup, det spiller virkelig. Så fisker jeg med 0,12 mm flatline, og det er altså noget, der det her set, det kører simpelthen bare. Jeg har lige været på kysten, og jeg skal beklage, hvis der er lidt støj, men jeg synes, det var lidt fedt at lave videoen herude i det fri, i stedet for hjemme på kontoret. Så det er lidt af det stang og hjul, som jeg bruger, når jeg er ude og fiske på kysten. Først så vil jeg også godt lige sige tak, fordi du sidder og ser med i videoen her, og abonnerer du ikke allerede på min YouTube-kanal, så vil jeg blive super glad, hvis du gør det. Og jeg har også en Facebook-side, så synes du ikke godt om den allerede, så vil jeg blive virkelig glad, hvis du gør det. Det kunne være super fedt. Men tilbage til emnet. Endegrej. Jeg fisker med kystvobler, når jeg fisker på kysten efter havret med mit spinnesetup. Og der findes alle mulige forskellige kystvobler. Der skulle gerne komme et billede her, så du kan se det lidt tættere på. Der findes alle mulige slags forskellige kystvobler i alle mulige forskellige slags farver. Og jeg tror, det er vigtigt, at man har en god kasse med lidt blandet grej. Sådan så, at man har til at skifte. Jeg starter som regel altid ud med at gå ned til vandet, og så kigger og så ser, hvordan vandet ser ud. Er vandet super klar, jamen så er det noget ala det her, noget mere naturtro, det skulle gøre mig lidt ala en tobis, det her det skulle ligne. Så er det det, jeg kører med, hvis vandet virkelig er krystalklar. Er vandet sådan semi-klar, så prøver jeg måske noget, som er lidt naturtro, men stadigvæk har lidt mere farve på. Er vandet så virkelig grumset, jamen så kører jeg på med noget tubangfarve. Så skal der altså virkelig farve på drengen, for at havrene kan se det og kan blive kørt på. Dermed ikke sagt, at du ikke også kan bruge krasse farver, når vandet det er spritklart. Fordi det kan altså også godt være med til at lokke en havre til det afgørende hug. Fordi den simpelthen bliver provokeret mere af det her, end den tror, det faktisk er mad. Så det kan altså også være effektivt. Man kan fiske wobler med, wobler nede for enden. Der har jeg altså en svivel i, så det er hurtigt nemt at skifte. Og så kan man smide en ophængerflue på, sådan så man har en flue siddende heroppe, sådan så man fisker med to ting. Hvordan jeg binder fluen på, det er der en anden video her på min YouTube-kanal. Søg på den, ophængerflue, sådan rækker du din ophængerflue på, og så lurer på det, hvordan jeg gør det. Det kan altså også være effektivt. Det er ikke altid, det er det, og det tager altså noget at kaste, hvor langt du kan kaste. Men det kan altså være rigtig effektivt, fordi havren tror, nu er der noget, der jager. Og så går den enten op og tager ophængerfluen, eller også tager den det, som jager den, for at prøve at slå det ihjel. Så det kan altså også være rigtig effektivt. Hvis vi skal snakke fluer på kysten, så er det igen præcis samme princip. Jeg går ned til vandet. Er vandet krystalklar, så bruger jeg måske noget, der er mere naturligt. Er vandet grumset, jamen så går jeg op i lidt andet mere tubangfarve, sådan så at havrene kan se det. Jeg kan også ofte, og det er jo, kan du også fiske med en ophængerflue, når du snakker kystfiskeri, så har du bare to fluer i stedet for, og så ligner den ene flue i den anden, og det kan altså også være med til, at havrene de laver det afgørende hug. Det var lidt om wobblerne. Du kan også fiske med gennemløber. Jeg fisker som udgangspunkt ikke med gennemløber på kysten, fordi det er lidt mere besværligt at skifte rundt. Jeg gør det på den tanken, og det synes jeg virker super godt. Men på kysten, der bruger jeg altså min super fede kystwobbler her, og jeg synes, de er så fede, så det bruger jeg altså i stedet for. Det synes jeg virker. Det virker for mig. Jeg har en grejæske til fluerne, og mit fluesortiment, der har jeg altså også godt med forskellige farver og efterligninger af, hvad der nu skal være. Og jeg tror, det er vigtigt, man har med, så man kan skifte. Fordi hvis der er noget, der kan være svært at fange, så er det havret. Det er altså ikke ligesom at gå i puttentækken, hvor du går ned, og du ved, at fisken er der. Her, der er du altså ude på pladserne, og det er slet ikke sikkert, at der er fisk på pladsen. Affisk pladsen, videre til næste plads. Derfor så er det vigtigt, at man har en masse ting, at kan skifte med. Jeg går med sådan en lille slingpack her, hvor jeg bare lige kan have mine grejæsker. De kan ligge i den, og på med ryggen på den, fordi så har man plads til i vadejakken. Der kan man så have noget at drikke med også, så man lige kan få lidt varme. Varmdrik ned. En kop kaffe er altid rar at have med på kysten. Det var lidt omkring det udstyr, som jeg lige har med. Beklædningsmæssigt, hvad jeg har på. Der ligger en video på YouTube, hvor du kan se, hvad for noget udstyr, hvad det er lige, jeg bruger og har på, når jeg går og fisker på kysten.
Ellers så håber jeg, at du kunne bruge videoen til noget her. Og er der nu nogle ting, du siger, det der det har du lige glemt at snakke om, at det der vil jeg godt lige vide lidt mere om. Nu siger du noget kystvobler, hvad mener du egentlig lige med det? Så skriv det ned i kommentarfeltet, og skriv det ud, så vi kan få flere gang med det her fantastiske fiskeri på vores kyster, som også koster ganske gratis. Det koster kun det statlige lystfiskertegn. 185 kroner for et år. Prøv at, det er en tur i putten, og så er det sådan set betalt. Tag og køb det. Det skal du have for at må fiske på kysterne, men kystfiskeriet det er altså fantastisk, når det bare spiller. Vær ikke deprimeret over, at du har mange nulture, fordi det har alle. Og så er det ellers bare med at komme ud og køre på. Men er der som sagt noget eller udstyr, som du godt lige vil have at specificere lidt mere, eller noget andet, du lige synes, jeg har glemt, skriv det i kommentarfeltet nede i videoen her, eller kontakt mig på en eller anden måde på Facebook eller andre steder. Skriv til mig og sige, det her, det synes vi lige, du glemte her med. Ellers så håber jeg, at vi ses i vandet. Husk, fiskeri, det behøver ikke være en videnskab, så keep it simple.